Goddag og velkommen til smagsdommerne.dk. Vi er to i studiet her. Leif og Jan. Jan er en god gammel kending. Leif er lidt ny her i studiet. Han har tidligere været vært, men han fik nogle problemer, så lavede han en navneskift. Nå, men nu til sagen. I dag skal vi smage på en kødpølse. Og 60 stjerner. Den er 60 stjerner, og det grønne nøgle, som altid er vigtigt, kun 9% fedt. Det vil sige, at hvis du æder 100 af dem her, så får 9 af dem, det er rent fedt, du spiser. Jamen, ja. Lad os smage. Emballagen, det er faktisk rigtig dårligt. Og der må jeg lige sige, der er jeg faktisk uenig. Jeg synes 60 stjerner. Ja. 60 stjerner. Har du din pølse? Jeg synes 60 stjerner er. 60 stjerner er. Jeg synes faktisk, de er utrolig gode til at lave god emballage, så. Mark. Nielsen, du starter med at smage. Kom nu, Mark Nielsen. Hvad synes du om den? Den smager ikke sådan pølse. Den smager mere sådan lidt af. Den er lidt kedelig. Jeg tror, der er mange konserveringsmidler og sådan noget. Pjat i. 1 af 10 kogehuer, hvad giver du den? 5. Og den smager godt. 5 kogehuer. Den er sådan, den er standard, så vil du anbefale på robrød med i madpakken? Den kan man grille med en tynd streg mayonnaise, hvis ikke tyk. Okay. Nu er Mark Nielsens anmelding. Så er det til Leif. Det er præcis. Altså, først og fremmest så vil jeg sige, at så er jeg jo gammel kending af den 60 stjernede kødpølse. Jeg har jo arbejdet på 60 stjerner og var sådan lidt med til at producere kødpølsen i dens oprindelse. Og det var jo ikke. Altså det er jo det er med vilje, at den er som den er, og at den er så elastisk som den er. Altså til at starte med, vi kan godt sige som den er. Kødpølsen, den blev sådan lidt i starten lavet, den mente, at det kunne være lidt strengende på en catcher i tennis. Fordi den er så elastisk som den er, og man skulle, altså, du kan simpelthen slinge og slå med sådan en kraft som overhovedet muligt. Og det kunne man, men det virker ikke. Så tænkte vi, Michael, hvad kan vi så lave den til? Så prøver vi at lave den lidt mere gummiagtig, og så putter vi det fedtlag på, som der er på nu. Og så tænkte vi, kan man rundt som klistermærker? Det kunne man ikke, den faldt af igen. Så tænkte vi, hvad gør vi så? Putter vi lidt smag i den, og den smager jo godt, det gør den jo. Og jeg synes selv, at den skal have 9 ud af 10 kokkehuer. Fordi at den har en klassisk kødpølsesmag. Det eneste der trænger ned, det er egentlig at de kommer være lidt større. For de fylder ikke meget, det gør de ikke, og man bruger dem hurtigt. Det gør man altså. Det var hvad jeg havde at sige. Ja, subscribe. Like, hvis I synes det er godt. Så det kan blive en thumbs up for Life og en dislike fra Ja, undskyld, jeg er simpelthen ikke. Jeg ved ikke hvad der sker med dig, Jan, men jeg synes simpelthen det der sodavand jeg fik der lige før showet, ikke? Det var simpelthen som om en latter sodavand du har fået. Det er jo det jeg sidder. Men ja. Siger